denne video skal man lære, hvordan man løser en ligning eller forskellige ligninger. Og en ligning, det er altid et udtryk, som indeholder et lighedstegn. Det kunne for eksempel være 5x plus 3 er lige med 48. Her ser jeg lighedstegnet, og derudover så indeholder lighederne også en ubekendt. I det her tilfælde, der hedder den x. Ligninger kan selvfølgelig se ud på forskellige måder. Den kan også hedde 54 minus 2x er lige med 6. Eller x plus 45 er lige med 3x. Nu kigger vi på den første ligning, som jeg skrev på det foregående papir. Den hed 5x plus 3 er lige med 48. Nu gælder det om at finde et tal, som kan stå i stedet for x, hvormed at regnestykket på venstre side af lighedstegnet vil blive lige med 48, som står til højre for lighedstegnet. Her der må man bruge det trick, at man til enhver tid må lægge tal til eller trække fra på hver side af lighedstegnet. Det første vi skal tænke på, det er, at vi skal have isoleret x'erne. Og derfor så vil vi gerne have plus 3 til at forsvinde på venstre side. Og det gør vi ved at minus med 3 på hver side af lighedstegnet. Så nu hedder den 5x plus 3 minus 3 er lige med 48 minus 3. Så jeg har altså trukket 3 fra på venstre side og 3 fra på højre side. Det vil sige, at der nu står 5x plus 3 minus 3, det giver 0, lige med 48 minus 3, som må give 45. Nu står der altså 5x er lige med 45. For at jeg kan finde ud af, hvad 1x er, så må jeg igen bruge tricket, hvor man nu ikke skal lægge til eller trække fra på hver side af lighedstegnet, men i den her, der vil jeg altså skulle dividere på hver side af lighedstegnet. For her der står der 5 gange x, og hvis jeg dividerer 5 gange x med 5, så får jeg bare 1x, hvor 5 divideret med 5, det er 1, og så skal jeg så også gøre det samme på den anden side af lighedstegnet. Så 5x divideret med 5 er lige med 45 divideret med 5. Og det giver altså 1x. Det kan vi også bare skrive som x. Og lige med 45 divideret med 5, som må være 9. Og så er den her ligning altså løst.